Velkommen til. Ny sæson betyder, at en sang er nulstillet, så derfor skal vi i dag se, hvem første sang bliver i sæson 4. Skriv en kommentar ned under videoen lige nu, og gæt hvad rang du tror, jeg får til allersidste video, hvor vi finder ud af det. Er du ny, håber du lyst til at abonnere det gratis, og kunne være mega fedt. Hvis du skal nå i item shop, så husk at bruge min kode, altså GOLDJAY, det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Lad os ellers bare komme i gang med videoen. Så nu vil den i rank, og altså unrank lige nu. Så skal jeg altså gætte på, hvad rang I tror, jeg får. Og i sidste sæson, der nåede desværre i Unreal. Men i anden sidste sæson, og for tre sæsoner siden, der var altså i Unreal i begge to. Så hvad for, når de har tænkt mig at give mig rang efter det her spil der? Det bliver ret spændende at se. Jeg vil selv gætte på rulle 2, tror jeg. Men det var ret fedt, hvis det var plat eller diamond. Men tvivler jeg på. Så mit gæt er altså af rulle 2. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad du gætter på. Så må vi se, om der kommer tættest på til sidste videoen. Hvad har vi så hernede ved Cream Gate? Altså en god chest deroppe. Kan jeg lige at se. Der er ikke nogen dernede. Åh, hvem er bagved? Der er heller ikke nogen. Men vi er ikke alene her. Lad os se, hvad får vi. Min burst. Hvor flyver du henne? Land nu. Dernede. Det var synd for dig, men ja, sådan er det, når jeg får et våben før dig. Så er der altså ikke så meget, du kan gøre. Og shotgun, please. Der var SMG. Desværre ikke dual SMG. Den jeg helst vil have. Der er nyen, der lander. What? Det er altså sent, du lander. Det er ærgerligt, at jeg har jetpack, hvis jeg havde flået op til dig. Lad os prøve at se, om den gode chest er herovre. Det er den. Kan vi få en jetpack, måske? Nej, håber vi ikke. Men vi kan tage den der arsenal med. Hvad får vi i testen så? Der er en hammerpump. Den tager jeg. Lad os lige prøve at flyve op og se, om vi kan finde ham. Nej, jeg har ikke jetpack. Det er lige glemt. Jo. Fordi den der, jeg har på ryggen, den der autotote der, kan så godt lide en jetpack lidt. Og splashes, tag med, i stedet for autotote. Au, hvor skyder du fra? Det vil du ikke vise. Kan vi få i testen her? Der var flere splashes. Så har vi en striker. Der er så en herinde, der sidder og gemmer sig et sted. Der har vi gatekeeper. Er du kommet frem, eller skal jeg gå ind og finde dig? Nej, der er du. Ham for 15. Og så tager du væk i vandet. Kan du ind til bilen? Yep. Skal du sørge med? Jamen, okay da. Kan du måske følge en lille smule efter? Se om du opdager det. Jeg tror, du har kørt langt væk allerede. Der er skud heromme bagved. Lad os prøve at tjekke det ud. Og zup. Altså hernede. Jeg går ind der. Nej, nice, det var et kill. Så der er en til deromme. Det var to kills. Vi kan se, de var altså også unranked, de der to spillere. Hvad har vi herovre? Altså ikke noget spændende. Lad os lige få poppet Big Seal. Bare lige så vi kan få jeg tager det der med. Så skal vi altså hen til The Ref nu. Så vi kan få den medalje, der er scanner som er den bedste medalje. Lidt ærgerligt, vi kan kunne finde en jetpack. Måske er vi heldige, at der er det derovre. Der har vi en combat. Den tager med. Tror det. Yep. Altså Thermal Scope. Det er ikke lige det bedste scope, men det går der. Jeg synes, jeg så nogle derovre til højre sted. Og så en, der kommer der. Og top. Der var nu. Så er det, som I kan se. Du har ramt så hårdt. Kan jeg gøre sådan der? Please. Yep. Det kunne jeg sagtens. Det var et kill. Så skal vi lige finde de andre, der går rundt der. Jeg havde ikke jetpack. Nej. Jo. Hvor hen går Emma rundt. Kan jeg måske prøve at tage hende ud i stedet for? Så lad os se en gang. Hun sidder dernede. Det var da perfekt. Så skal hun bare jeg smadre os ud. I må altså gerne lige tage væk. I er lidt i vejen. Og så. Ej, ikke mere. Det er så ikke jeg skal fight. Det er Emma. Nu kommer I lidt for tæt på. Du er nødt til at gå op. Hun er der. Og så. Okay, nice. Så bliver der scannet nu. Var I meget tæt på. En, der meget gerne vil have min medalje. Får du så ikke lov til. Jeg er sgu lavet. Ja, så slidt. Ej, så står man det der skjold der. Skal lige få splashet. Og igen. Og igen. Og igen. Jeg prøver virkelig at gøre mange ting med den. Når du scannede igen. Og det er altså ikke til din fordel. Og tæt på, du fik mig med den. Det gjorde du altså ikke. Heldigvis også, fordi jeg er blevet smidt ud af spillet så tidligt. Altså, så tror jeg, min rank kan hedde bronze eller sølv måske. Så har det altså ikke været guld. Og der er flugbær, vi kan tage med. Og der er virkelig ikke nogen jetpacks. Altså, ret utroligt, hvis der ikke er det. Og storm kommer også, så vi kan ikke engang sådan lede efter det. Så jeg tror bare, vi skal lade til at komme afsted. Så afsted med os. Ud og en flere, vi kan fight, fordi jo flere kills vi får, jo højere rank får vi. Så det betyder altså, at jeg ret meget mange får fightet. Der er en dårnspad. Yeet. Det kan der er dernede. Den skal jeg ikke bede om. Hvor er medaljerne så henne? De er stadig heroppe. Okay, fint nok, der ikke er nogen, der har jeg taget nogen af dem. Så er den der Castle Doom der. Vi skal også lige have poppet Pixel, fordi vi mangler en lille smule liv. Så kan vi prøve at tage op til The Restore, så vi kan finde en jetpack heroppe. Fordi jetpack, dem alle skal flyve rundt og fight med. Altså så fede. Vi skal også forbi en bunker, fordi vi skal lige sætte et drum mag på vores gatekeeper. Så den har 5 skud i stedet for 3 skud. Den er blevet åbnet.
Jo. Jamen, videre den her vej her. Jeg bliver åbnet den næste kiste. Det ser ikke ud til, at den er spawnet. Så jeg tror ikke, det har vi fået fundet inden. Jeg hjælper ikke. Men mindre, der ligger en ekstra en herovre. Lad os se. Det gør der ikke. Men så har vi... Ja, du lige ser. Dem vil jeg meget gerne med. Så tror vi dropper vores i Arsenal. Så har vi altså Gatekeeper, Duolis og så Combat. Så er vi altså bare klar til at... Jeg først laser nogen på lang afstand. Så lad os bare smelte dem, når vi kommer tæt på. Lad os tage en bil, hvor vi ikke har nogen. Et jetpack eller shockwaves. Så vi kan komme hurtigere rundt. Der er et big shield. Så har vi tre stykker. Så ind i bilen og afsted. Så lad os køre op til bunkeren heroppe. Så vi kan få modtet vores våben. Vent, der er en svømmer. Det betyder kills. Hvor er du der? Er rimelig snit. Yep. Det var altså også en, der var unranked. Så er det bare lige op igen. Og ud her. Der var også en, der har skudt efter mig. Der er scannet nu. Det er perfekt, fordi så ved vi, der ikke er nogen hernede. Men der er shockwaves til gengæld. Dem tager med. Så har vi en blå gatekeeper. Tager vi og sætter drummag på. Sådan der. Og så vores combat. Så tager jeg red dot på. Så tager vi drummag på den også. Så den har 36 skud. Og laser. Den er så vigtig. Og så reduce recoil. Så har vi altså det rent laser nu. Det er 35 skud. Men det er altså også en god shot. Spotsand til øen måske. Det kan der er nogen derovre. Jeg ved ikke helt, hvor vores bil er af. Den er bare forsvundet, eller hvad? Så må vi løbe. De to shockwaves, der er altså ikke så mange. Med den. Nu har vi der to. Der er et rift herovre, og vi har en bil her. Lad os prøve at få bilen med op på øen. Så hvis vi lige drejer den rundt, så den på en rigtig vej. Sådan der. Så lige at lande heroppe. Det gør vi sådan der. Det kan gøre bade. Ja, mere centralt. Kunne der ikke være en jetpack i den der? Kom så. Nej, det var der ikke. Er der flere test, jeg lige kan skyde? Men der kommer nu. Du der. Kom for 44. Du bruger jetpack simpelthen. Og så? Og det tør du ikke. Yeet! Så kommer jeg op til dig. Helvede! Det var endnu en kælde. Perfekt, så har vi altså... Jeg har også et pack nu. Selvom jeg overvejer faktisk det der også at tage... Jeg struggle is med. Men der er kun en, så det tror jeg altså ikke, vi gør. Lad os lige komme ned igen. Så få overtaget flaget. Der er også en medalje på vej. Det er altså... Den, der giver siphon, kan jeg se. Og... Hvad får vi? Der er en lille en med drummag på. Ellers er der ikke så meget. Bare ved det her. Kom, bad og sort rifle guld. Okay. Den skal af. Og to splashes. Jeg tror bare, vi kaster dem. Så tager vi stadig vores flugbær med. Lad os komme ned og få. Jeg måtte den her guld en. Det var altså ret lækkert, den lige var der. Så igen. Den der er på. Og man går også på. Laser. Det er den vigtigste. Og så har vi reduce recoil. Så vi er altså også klar til at laser med den. Og nede på, der kun er 7 andre tilbage. Lad os prøve at flyve op. Kan vi spotte nogen? Vi kunne måske lave sådan en ja, mini skybase. Og kan vi ikke like videoen? Så kunne tænke at se, at der var skybases i en ny sæson. Det var ret fedt, hvis det bare virker. Og overvej det. Og hvad er en i bygningen et sted? Så bare bygger sådan en kæmpe, kæmpe, kæmpe lang flade ud. Og en derovre. Og for 70. Hvad skal der nu? Jeg tror, det er dig, der har... Medaljen har i hvert fald spottet mig nu. Jeg skal altså efter dig. Du får altså ikke lov til at overleve. Men der er også en her. Der er to personer, så de får hakket ned. Jeg går altså ikke ind i et hus, uden at vide, hvor du er. Der er shockwaves. Dem kunne vi godt bruge til bare at flyve gennem huset. Så prøver jeg at gøre det. Åh, jæt. Der var ikke nogen. Åh, jæt. Der er heller ikke nogen. Altså, jeg er så fodtrin, så jeg ved, der er nogen. Du der. Hvad ved du, makker? Det ved du måske ikke selv. Men det var dog ikke dig, der havde medaljen. Men du var splashes. Den vil jeg gerne bruge. Og så har du dem der i guld. Okay, sindssygt loot, du havde alligevel. Og hvor er dig, vi skød efter før? Jeg tror, du sidder og gemmer dig et eller andet sted. Nede på, der kun er tre tilbage. Jeg kan ikke se, hvor hun. Det var hende, der havde de der ja, Dr. Dooms handsker. Okay, er du. Super hvid. Du er så meget på den nu. Plus, du skal ned. Jeg siger bare held og lykke. Jeg kan altså se dig. Jeg ved ikke, om du vidste, men det er i hvert fald for sent nu. Så der er kun to andre tilbage. I forhold til at ja, muligvis dobbelt elims kills. Så kan jeg vide, hvad rang vi får af det. Det er ret spændende at se. Vi slutter altså over ved er Dr. Dooms castle herover. Der er scannet, men... Nope. Der er ikke nogen i nærheden. Lad os prøve at gå ind herover. Der kan man altså... Jeg flyver op ad den her kæmpe skorsten. Kan så der sidder en herinde. Ser ikke helt sådan ud. Skulle det være i den her? Nej, der er ikke nogen. Så kan vi flyve op her. Så vi kan spotte nogen så. Der er en der. Lige foran. Det bliver godt der. Så lander vi heroppe. Jeg peger med dig. Vi kan fight dig nu. Kan vi det? Jeg har altså set dig. Nu har jeg troet, din væk ret low. Så vi kan gøre sådan der. Tag den. Altså, hvad prøver du på? Prøver du at skyde igennem mig? Det gik altså ikke helt. Så er der kun én spiller tilbage nu. Vil du frem og kigge? Vi har altså 10 kills. Det er spændende at se, hvad rang vi får. Jeg tror, det er den sidste person, bare sidder og gemmer sig et sted. Måske i bilen dernede. Skal du ikke den? Hvis du skal det, så er den altså rimelig stille nu. Personen trækker videre ind til Dr. Dooms castle. Lad os tage afsted.
Og der er jo så mange steder, du kan gemme dig dernede. Det er godt, at vi har skanningsmedaljen. Lad os prøve bare at lande i Gatlin af zonen. Så her omkring. Se, der den scanner næste gang. Om du så bliver spottet. Hun har fodtrin. Derovre. Næsten synd. Se der. Altså den sidste spiller. Han får 72. 24 hvid. Altså lige her. Vi prøver at gøre noget. Kan du se mig nu? Slip. Det så sindssygt ud. Og nu skal vi altså se, hvad rang min allerførste rang bliver i sæson 4 her. Og hvis du kunne tænke dig at se mere rank, så husk at like videoen. Lad os se, hvad vi kommer op på. Hvis vi trykker fortsæt lige om lidt. Kan vi nu continue? Så finder ud af det. 11 kills og første plads. What? Sølv 3. Mener du det? Altså, det... Ja, jeg tror bare, vi slutter videoen her.